Hej. I denne videolærervejledning vil jeg fortælle lidt om, hvordan man kan arbejde med det her materiale, øh, så eleverne arbejder med at undersøge og forstå sinus og cosinus lidt bedre. Så målgruppen er udskolingen, og formålet med undersøgelsen er, at eleverne får en forståelse for, hvad sinus og cosinus er, og det ikke bare bliver sådan et eller andet magisk tal, som lommeregneren giver dem. Og de måske også bliver i stand til sådan at kunne lave overslag på, hvad sinus og cosinus til givne vinkler skal være. Derudover er det jo selvfølgelig meningen, at de også bliver i stand til at kunne bruge cosinus og sinus til at beregne sidelængder i retvinklede trekanter. Og eleverne bør altså have noget viden på forhånd om koordinatsystemer, retvinklede trekanter og ligedannede figurer. Og undersøgelsens varighed, eller sådan aktiviteten her, er nok cirka 2 lektioner. Så det de skal gøre, det er, at de skal åbne en GeoGebra-fil, og så ser de sådan her enhedscirkel. Og så skal de prøve at finde ud af, hvad er det egentlig, de ændrer, når de ændrer i skyderen, og hvad er det, at den her cosinus og sinus værdi er for noget. Og det de selvfølgelig gerne skal finde ud af, det er, at vi ændrer i vinklen, og at sinus jo sådan set bare er en y-værdi til det her punkt, og cosinus er x-værdien til det punkt. Så at vi hver gang vi ændrer i vinklen, så får vi et nyt koordinatsæt, og dermed en ny værdi for sinus og en ny værdi for cosinus. Når de så har gjort det, og forhåbentlig fået en forståelse for, hvad cosinus og sinus er, og man laver måske en lille opsamling her, så skal de så finde cosinus og sinus til forskellige vinkler. Og det skal de gøre både ved at aflæse enhedscirklen i GeoGebra, men også bruge lommeregner, og så bagefter lige reflektere lidt over, hvad der er smartest at bruge i forhold til også at opøve deres hjælpemiddelkompetence. Og når de så har gjort det, og måske og forhåbentlig har fået en god forståelse for, hvad cosinus og sinus er, så skal vi tilbage og så åbne vise tegneblok 2, hvor de ser endnu en enhedscirkel, men denne gang med en trekant i. Og så er det altså, at de for det første lige skal undersøge, hvad er det de ændrer ved her, og igen ændrer de ved vinklen. Den går så kun fra 0 til 90 og ikke til 360, som den gør herovre. Og der er altså en trekant, og det, hvad kan vi sige, de to kateter, eller den modstående kateter, den hosliggende katete, ændrer sig, men hypotenusen forbliver den samme. Ikke? Og så er det jo nok her, det er vores opgave som lærer, eller jeres opgave, når I arbejder med det, at prøve at få bygget en bro til, hvordan kan de så bruge de her værdier for cosinus og sinus herover til at beregne længderne af de to kateter. Ikke? Og nu har jeg sat begge to til 41 grader, og så er det, at der jo gerne der er nogen, der skulle sige, men y-koordinaten her, altså sinus, bestemmer jo lige netop højden af den modstående katete, og x-koordinaten bestemmer lige netop længden her af den hosliggende katete. Det er jo i hvert fald det, der er formålet her med øvelsen, at de ligesom får den erkendelse, vi kan bruge de her koordinatsæt herover cosinus og sinus til at bestemme højde og længder, man vil af den modstående og den hosliggende katete. Og i første omgang, så skal de bare gøre det, når hypotenusen er 1, hvilket den jo er i enhedscirklen. Og så skal de ligesom resonere sig frem til, på baggrund af deres viden om ligedannethed, hvad så hvis den er 2, 3, 2, 10, 4, 8 her, jamen så skal de selvfølgelig bare gange dem op. Til sidst så skal de, som jeg har skrevet, bruge cosinus og sinus og logik til at beregne de manglende sidelængder i de her retvinklede trekanter. Og der er det jo noget med at for eksempel at vide, at
sinus til 30, jamen det er en halv. Det vil sige, altså eller 0,5. Det vil sige, at så må hypotenusen jo være det dobbelte, altså 4 for eksempel. Hernede, der har de jo hele tiden forholdt sig til vinklen, hvordan det er med sinus til A og cosinus til A, men når B er 45 grader, så kan de jo også regne ud, hvad A er. Den er selvfølgelig også 45 grader. Og hernede, der er det igen det samme, at cosinus til, som faktisk i den første opgave, at hvis de kigger på, hvad cosinus til 60 grader er, det giver 0,5. Det vil sige, når den her hosliggende katete er 7, så må hypotenusen være 14. Så det er det. Jeg håber, at det giver mening for jer og eleverne.